Ja, hurtigt over den igen. Kom, kom, kom. Afsted. Kom hurtigt over den. Det er Oliver. Bare kør, bare kør. Rød, hvor er vi? Rød, hvor er vi? Sådan. Godt her. Sådan. Det er Jonathan. Godt. Og videre, videre, Simon. Sådan, gutter. Og få give ham den igen. Rasmus, der skulle du bare give Simon den igen med det samme. Ja, den er væk. Det er okay. Videre, videre, videre. Og hold fart, hold fart. Denne gang kan du se en forskel. Skifter!